så er vi taget til Lisbjerg skoven, som egentlig er overraskende stor. Den ligger 10 minutter kørsel fra Aarhus centrum, måske et kvarter. Så der er sådan set ikke rigtig nogen undskyldning for ikke at komme afsted. Jeg ved, der er en stor shelterplads herude. Der er bålplads. Der er sådan et fugleudkigstårn. Nu tager jeg lige sådan en tur rundt i skoven, så I ligesom kan få lidt en fornemmelse af, hvor lækkert der er. Fordi der er virkelig... der er super lækkert herude. Det er der. Så tag med på rundtur. Relativt nyplantet skov. Birk blandt andet. Og så kan I fornemme relativt stor sø derovre bagved. Der skal vi nok komme over senere. Det er ikke alle steder, der er lige farbart herude, men flere steder, der er fornuftige underlag. Bare ikke lige her. Bænke, hvor man kan sidde og nyde sin mad og sandsynligvis kigge på nogle af de køer og så videre, der kommer til at gå her senere, og det lige bliver lidt lunere. Lækkert. Noget, der engang var levende. Kan jeg vide, om den sender kommet derop, eller om den er blevet lagt op. Den er blevet lagt op. Så er der nudler om 3 minutter. Lækker. Sådan ser shelterpladsen er så ud. Der er 5 shelters. 2 bålpladser. Og en lille sø. Og et forskelligt rum, de kan lege på. Og derovre bagved, der har vi så det her fugleudkigstårn, eller hvad man nu kalder det. Men altså 5 kæmpe store shelters. Med masser af plads. Og for at det ikke skal være løgn, så er der faktisk også et multitoilet lige heromme. Og skraldespanden, så man kommer af med sit affald. Så igen, ingen undskyldning for at komme afsted. Bare kom ud. Nyd det gode vejr. Det er forår. Og det skal man udnytte. Sidder lige og
får lidt frokost her med lidt nudler og min pot cozy. Skulle lige teste, om den nu også var lige så effektiv, som folk lige siger, den er. Men det er den. Absolut. Hold op. Prøv lige at gå op i tårnet her. Ganske vist ikke så højt, men er det. Så er der sådan en legeplads, forhindringsbane derovre. Kan vi gå over lige om lidt. Svævebane. Klatrestativer. Diverse. Til IKEA. Så længere er vi altså ikke væk fra byen af. Der er meget, meget få mennesker. Da jeg gik rundt ind i skoven, der mødte jeg faktisk ikke nogen. Men herude på Schillerpladsen, der var en børnefamilie. Dengang da jeg kom. Men ellers har der ikke været nogen overhovedet. Så modsat, hvis man tager ud til Moselsborg, så er der fyldt med mennesker og løbere og cykler og mountainbiker og folk, der bare er ude og gå centerstur generelt. Men altså, herude, der er ikke et øje. Som sagt, der var fire mennesker, da jeg kom her på pladsen. Men altså, jeg har ikke set nogen. Så dejligt fredeligt. Hvis det er det, man ønsker. Det ser meget, meget nyt ud, det herude. Jeg tror ikke, det er ret gammelt. Jeg er ikke engang sikker på, at de er færdige, faktisk. Men på svævebaner. Og hvad har vi herovre? Der er for mange, der rider på hest herude, ser det ud til. Jeg har set flere steder, masser af spor. Skrænder. Elsker alle børn, tror jeg. I hvert fald alle drenge. Så er der simpelthen sådan en. Der er faktisk også en bådplads mere herovre. Med bænke rundt omkring. Og en legeplads. Med armgang og balance og. Ja, der er det hele. Super længere sted. Der er jo ikke nogen, der ved, det er her. Men det må vi se, om vi kan lave om på nu. Og så er der faktisk, og det ved jeg, fordi jeg har været herude før, hvor der var bælragende mørkt, er sådan en sti her, man kan gå af. Og det er lidt sjovt at gå af i mørke faktisk, fordi, nu prøver at se her, der er sådan små refleksionshaløjer her. Dem der. Så når man går her med pandelampen, så kan man se, at lige der er en der også. Og en derovre. Er der sådan en lille bane her, man kan gå på. Det er meget sjovt. Hvis man alligevel er herude om aftenen. Der er i hvert fald nogen, der har hygget sig her. Der lugter ikke umiddelbart, så jeg er lidt i tvivl om, det kan være en rævegrav, eller hvad fanden det lige gør her. Men den er da dyb i hvert fald. Der er en eller anden der også. Og for det ikke skal være løgn, så er der en her også. Og der er en herovre, tror jeg nok.
Nej, nej, det var der ikke der. Men der er så gengæld herovre. Der. Og der er helt vildt så mange der er her. Der har vi en også. Den er også relativt dyb. Og faktisk flere. Jeg har to herovre også. Jeg er gået forbi. Der. Og så igen sådan en lille sjov hul der ved siden af. Fint lille skovsø. Og en bænk, man kan udnytte, eller nyde udsigten fra. Et menneske. En løber. Der er folk herude. Jeg har set mig ikke mange. Jeg vil søge mere dernede. Spider hytte. KFUM spiderne fra Lystrup, hvad jeg ser ud til. Med et fint lille shelter og masser af rafter og bålplads herovre. Et sjovt lille shelter. Hyggeligt. Så kan vi se bilen igen. Det var en dejlig tur her. Ja, lørdag middag. Hyggeligt. Jeg tror jeg bare kl. 11. Og klokken den er... Hvad er den nu? 22. Så... 2,5 timer. I... Lisbjerg skov. Jeg håber I har fået lidt ud af det. Og at I måske, hvis I er i nærheden eller kommer i nærheden, vil tage og kigge forbi, fordi det er faktisk super lækkert. Jeg kan i hvert fald kun anbefale. Det er min anden gang jeg er, og skal da klart herude igen. Hele delen af skoven derover har jeg ikke været i endnu. Det må blive næste gang. Men ja, kommer jeg herud igen jo. Og så en relativt fin parkeringsplads her. Så igen, ikke nogen undskyldning. Bare kom afsted.